Kære Emma, det er lidt svært at sende et stort græskar op til dig i Island. Derfor må du nøjes med nogle små. Kan du huske sidste år, da du sammen med Tilde og Frederik lavede græslygtemand og kastanjefigur, og I drillede så pludselig alene stod bedstefar og bedstemor helt alene med alle græskarne. Kan du hilse mor? Hilsen bedstemor og bedstefar. Hej hej bedstemor og bedstefar.